Velkommen til Crime Stops motivationsbehandling Kongensgade 39 i Esbjerg. Mit navn er Henrik, og jeg er behandlingsleder. Motivationsbehandling i Esbjerg er til dig, som er træt af, at dit liv kører i ring. Det er til dig, som er træt af, at du ikke når nogen af dine drømme og dine mål i tilværelsen. Til dig, som bare føler, at livet kører forbi, og der ikke rigtig sker noget. Har du lyst til noget andet med din tilværelse, så kunne Crime Stops motivationsbehandling være en god start og en god begyndelse på en ny tilværelse for dig. Alt hvad du skal gøre er at møde op på Bakkevej nummer 6 i det, der hedder åben rådgivning. Her skal du fortælle om dine problemer med stoffer og alkohol, og om at du ønsker noget andet med din tilværelse. Derefter kan du blive visiteret til motivationsbehandling i Kongensgade nummer 39. I Crime Stop har vi fokus på 3 hovedområder. Det er screening og vurdering, det er motivationsarbejde, og det er kaosnedbringelse. Vores overordnede mål er selvfølgelig at hjælpe brugerne til en bedre tilværelse. Hjælpe vores brugere til at nå nogle af de drømme og de mål, som de ikke har opnået i deres tilværelse. Og målet til at gøre det er ved at lave en målrettet indsats på lige nøjagtigt de 3 områder. Udredningsarbejdet starter med, at brugeren får udleveret en screeningsarbejdsbog. En screeningsarbejdsbog, som jeg selv har udviklet i samarbejde med Tavn Skovski. Alle brugerne laver screeningsarbejdsbogen, mens de er indskrevet i motivationsbehandling i Esbjerg. Det er den eneste betingelse, der ligesom er for at være her. Det er, at de laver det her screeningsarbejde, så vi kan blive klog på dem, de kan blive klog på sig selv, og vi har noget materiale at give videre til rådgiveren på Bakkevej, som skal hjælpe brugeren videre til det næste forløb, som de skal i. Et næste forløb, det kunne være en stabiliseringstur i sommerhus. Det kunne være en periode i døgnbehandling, hvor man skal afgiftes og stabiliseres. Eller det kan være, at man går direkte videre til dagbehandling på jagtvej. I Crime Stop har vi meget fokus på relationen imellem personale og brugeren. Vi ved af erfaring, at jo stærkere relationen er, jo bedre kontakten er, jo større er sandsynligheden for, at brugeren når deres drømme og deres mål. Så i starten, når man bliver indskrevet i motivationsbehandling, er det vigtigt, at der bliver taget godt imod den enkelte bruger. At de med det samme føler sig tryg og føler sig godt taget imod, og får en fornemmelse af, her har jeg lyst til at være. Mine arbejdsområder er at ligesom at fordele tingene her og sørge for, at personalegruppen her, de har det fint, og det går godt, og at de forskellige ting, de bliver overholdt, aftaler med de forskellige steder, vi arbejder sammen med. Og dagligdagen i Crime Stop, den starter for personalegruppen kl. 8, og der starter vi dagen med at mødes lige og samle op på, hvem er mødt ind, og hvordan går det, og så snakker vi om, hvad dagen bringer, hvem skal gøre hvad, og så går vi sådan en gang med at gøre klar til at tage imod dem, der kommer. Jamen her i Esbjerg, der er jeg socialrådgiveren og laver primært det, der hedder kaoshåndtering herovre, hvor jeg hjælper brugerne med de ting, de nu måtte have. Det kunne være oprydning i deres økonomi, hvad de ellers skulle have, familieforhold, der skulle ryddes lidt op i osv. Det er den slags ting, jeg laver herovre. Herovre kalder vi det kaoshåndtering, fordi at når vi får brugerne ind ad døren, så er deres liv ofte et stort kaos. Og de kan også bedre lide det ord end socialrådgivning. At der kan de ligesom komme ind og få styr på nogle af de ting, som de har. Og det virker de rigtig glade for. Jamen i motivationsbehandling, der bruger vi jo det, vi har kaldt for byggeklodsmodellen. Og det gør vi ud fra en tanke om, at brugerne selv skal være med til at bygge deres institution op omkring dem selv.
Vi har lavet sådan noget med, at brugerne er ekspert på deres eget liv, men vi ved rigtig meget om, hvad der har virket for andre, og derfor så har vi valgt en masse aktiviteter ud, som de kan vælge imellem. Det kan være NADA, eller morgenmad, eller frokost, eller gruppebehandling, eller socialrådgivning, eller kaoshåndtering, eller hvad det nu måtte være. Men det er dem, som ved, hvad der virker bedst for dem selv. Så ud af alle de klodser, vi har, der skal de vælge nogen. De skal vælge mindst 3 og maks 7. Og det er de aktiviteter, som udgør deres plan. Og den reviderer vi hele tiden for at se, jamen virker det, har de valgt de rigtige klodser, og vil de bygge noget mere på, eller er der noget, de vil tage af igen og bygge sammen på en anden måde. Og de har også mulighed for at lave deres egne klodser. Altså hvis de har nogle ting i forvejen, der fungerer, det kan være arbejde eller uddannelse, eller træning, eller hvad ved jeg, så kan det også være en klods, som de bygger på her. Så de har også mulighed for at lave deres helt egne byggeklodser til deres institution. I Crime Stop har vi en del unge brugere. Brugere fra 18 til 24-25 år, hvor deres primære stof er hash og måske nogle gange amfetamin og kokain og ecstasy. For de brugere kunne det være nyttigt at komme på en såkaldt stabiliseringstur. Det vil sige, at de kommer væk fra nærmiljøet i 10 dage og bliver gjort stabile til et videre forløb. Ofte så er det sådan, at de brugere for motivationsbehandling, som har været på stabiliseringstur, starter op i dagbehandling på Jagtvej 35. Og hvordan ser det ud med sommerhusturen? Er der lavet klar til det? Ja, det er klar. Alle er klar? Alle er klar. Alle er færdige med deres screening og udredning og lægesamtaler? Nej, der er 2, der mangler. 2, der mangler lægesamtaler? Okay. Fantastisk. Det er godt. Jamen, så lad os tage op på Bakkevej og høre, hvad de har at sige. Hver tirsdag afholder vi samarbejdsmøde med rådgiverne på Bakkevej. Vi mødes den her gang om ugen, hvor vi gennemgår den enkelte brugers sag. Vi snakker med rådgiverne, som er tilknyttet den bruger, som er indskrevet i motivationsbehandling. Hvordan går det? Er de færdige med deres screening? Er de motiveret for noget videre forløb? Hvad skal der ske i deres videre behandling? Det gør vi hver eneste tirsdag, og det er et rigtig effektivt værktøj i forhold til at hjælpe brugerne på den bedst mulige måde. Super fedt at se jer alle sammen. Det er rigtig godt. Det er godt, I er mødt op. Vi glæder os helt vildt. Jeg skal høre, om der er nogen, der har noget på sig, som de lige vil nå at ryge eller smide i skraldespanden, inden vi tager afsted. Primært har jeg at give NADA, akupunktur, hvor vi giver brugerne noget akupunktur. Det jeg kan se ved NADA, jamen, det er, at vi tager det værste stress af, vi fjerner det værste støj, som måtte være i sådan et hoved. Folk har problemer med at sove, og der er abstinenser, og det tager NADA. Den tager abstinenser, den tager søvnbesvær, den tager det følelsesmæssige stress, og måske det allervigtigste, det er, at den hjælper brugeren med at fokusere på, hvad er det egentlig, der skal ske her. Motivationsbehandlingen i Esbjerg bygger meget på, at alle skal have lov at være her. Alle, uanset hvem du er, hvad for et misbrug du har, hvad du ellers er for en personlighedstype, hvilket menneske du er, hvilket baggrund du har, så skal der være plads til dig her i motivationsbehandling.
Min opgave i Crime Stop er at tage imod nye. Det er at få vores brugere til at føle sig godt tilpas og føle sig som en del af huset. Det er at kunne spotte, hvordan folk har det, og tage en snak med dem. Det er ikke altid, at mennesker selv kan mærke, når de har brug for at få snakket. Og derfor så er det vigtigt, at vi som personale kan gå ind og drage den omsorg for dem. Det jeg laver de dage, vil sige, at jeg ikke er ansat i hele ugen. Jeg kommer og arbejder i princippet hver torsdag. Indimellem tager jeg nogle ekstra tid, hvis der er brug for det. Men ellers så arbejder jeg på Crime Stop og arbejder fortrinsvis med hvad skal jeg sige, det jeg kalder kvalificerede samtaler. Og det handler meget om de klienter eller brugere, vi har, som ikke kan være i grupper, og som ikke kan være i hvor der er mange mennesker samlet, som går og putter sig lidt og skubber sig lidt ud. De bliver simpelthen samlet op, og så tager jeg dem sådan, når jeg kommer om torsdagen, og det alvorlige sager eller noget, der skal på, kan jeg godt tage nogle andre dage. Men typisk så kommer jeg ind og tager de samtaler om torsdagen. Det handler også lidt om et supplement til vores screening og byggeklodsystem, hvor vi er med til hvor de selv er med til at lave deres egen behandling. Det jeg så prøver på blandt andet, det er, jeg laver jo ikke behandling, vi laver ikke behandling på den måde på Crime Stop, men det jeg gør, det er at være med til at finde deres egen indfaldsvinkel til at komme i gang med screening, til at se det fornuftige i byggeklodserne, og også se det fornuftige i måske at have en kontakt til deres netværk, og måske sætte nogle både i vandet i forhold til senere behandling, når de kommer videre i systemet og på andre foranstaltninger efter motivationen. Min opgave ude ved brugerne, det er i forhold til kaoshåndtering. Mange, når de kommer her, så er der kaos all over, på altså hele linjen. Det vil være så både socialt og familiemæssigt og økonomisk. Og bare det deres bolig for eksempel. Så er der nogen, der har brug for eksempel en hjælpende hånd til at ligesom at komme igennem deres lejlighed. Altså de kan ikke overskue det. Så tager jeg ud og hjælper dem med at ligesom at få bugt med det. Og det kan være en hovedrengøring, det kan være lettere rengøring, det kan være, hvis de har brug for hjælp til at male, eller hvad end, altså det kan være alt lige fra A til Z. Det, at der er så mange brugere, aktive brugere, stofmisbrugende brugere i det samme hus, stiller nogle helt særlige krav til de personaler. Det stiller nogle krav til deres rummelighed og til deres faglighed. Så derfor lægger vi i Crime Stop meget vægt på at finde de helt rigtige personaler, som lige nøjagtigt passer til den her form for behandling, eller den her form for, eller den her tilgang til brugerne, som vi gerne vil have.